Og action. Så den næste opgave, det er at prøve at placere, hvor de her opkvark og downkvarker, de befinder sig henne i atomet. Okay. Det skal du prøve at tegne. Men altså, hvis vi har et atom her for eksempel, ikke? Så er der en kerne herinde, og så er der for eksempel en elektron herude. Og så hvis man så tog den her kernen, forstørrer den op, så kan vi se, at den består henholdsvis af nogle protoner og nogle neutroner. Det kan vi for eksempel gøre ved at farve de her protoner, hvis vi farver dem mørke. Hvis vi så har vores elementarladning herover på 1, som altså bestod af 2 opkvarker og en downkvark, så er der inde i den her proton, altså alle de her kvarker. Ja. Hvad med neutronen? Der er de andre. De vil gemme sig herinde. Flot. Godt.